Jeg har lavet en guide om Habbo fodboldregler. Der er 2 hold på banen, man kan spille 2x2, 3x3 og 4x4. I en kamp spiller man 2 halvleje, som består af 10 minutter per halvleg. Holdene består for eksempel, hvis det er 4x4, så er der en målmand, en forsvar, en midtbane og en angriber. Man løber med bolden ved at trykke foran bolden. Man skyder ved at trykke et felt foran og et felt bagefter bolden. Man kan også skyde ved at trykke på bolden en gang. Man må gerne stå på bolden i længere tid, men folk bliver sure af det, fordi de ikke kan få fat i bolden. Ved straffe tager en spiller bolden op på midten og løber ned mod mål. Hvis målmanden rører bolden, så starter spillet normalt igen. Det vil sige, at man har brændt. Den eneste måde, man kan få straffe på, er hvis målmanden løber ud af det store hvide felt. Hjørne, indkast og målspark findes ikke i Habbo fodbold, fordi der er bande på banen, så bolden ikke kan ryge ud over. Man kan også spille med offside, hvis man altså gider, men det er ikke alle, der ved det. Ja, det var alt for denne gang.